Det kunne være, at det bliver kørt med en motorstart, hvis man kommer ind over den her 10 meter. Jeg tror ikke, at jeg får den her med ind over den. Jeg får løftet min ledkraft med. 5, 7, 10 meter. Så siger den, at jeg vil sgu ikke med deroppe alligevel. Så går den bare stille og roligt ned igen. Og den følger jo med, vi driver jo stadig de der 1,23 stykker. Så må der jo også være rimelig stor, ja. Det er det, man kan undre sig, at den... Der er ikke, det er jo ikke noget panik, jeg kan bare ikke holde den, men den svømmer bare stille og roligt på bunden igen i bunden. Ja. Men, så vil jeg spørge dig, hvem er der bliver træt for os, ikke? Ja, men jeg er bare hele dagen. Hele dagen, ja. Jeg troede, vi skulle fisk. Hvad fanden vil du kalde det her, Sten? Det er Per, der fisker. Får du skudt lidt, Lars? Ja. Også gerne, hvis jeg er 50-50, når jeg får det her helt oppe i vinduet. Nu er jeg bange for lige pludselig, at vi finder den ud af lige om lidt, den er nede her igen. Den er mindelig godt for os, den lange. Den har også, det er klar. Den må ligge om til tøjsen, hvad det er, vi har gang i. Det er klart. Der er også håndkrogen klar. Det er en fladefisk. Den er ikke så stor. Ja, vent nu, til den kommer lidt længere op. Det er den ikke. Åh, jeg synes, den er fint. Åh, der er sgu da vand på, mand. Hundedag. Nej, det er helt overlig. Helt overlig, inden du går i gang. Og den skal bag hovedet, bag gælden. Der! Det er det. Jeg prøver den, der holder den nu, jo. Fuck, jeg blev våd, mand. Den kunne ikke i at blive pulet. Jeg har stangen. Du har et gaffekrog også. Hold den op. Du kan ikke hive den op, vi har pulet, kan du? For fanden er det lige igen, Lars. Går hjælp? Vil du ikke have en håndgaf? Så passer lige på det igen. Ja.
løft for satan. Ah, den siger ikke meget over 30. 28 kilo. 28 kilo. Det tror jeg ikke på. Er den helt galt? Nej. Tror jeg ikke. Hvorfor? Fordi det, når jeg nu løfter alt, hvad jeg kan, ikke? Skal der kraftedeme ikke komme til 28 kilo? Psykopat, mand. 28 kilo, min bare røv, mand. Yes, yes, yes! Okay, nu tog vi så ikke tiden, da vi tager en gang ind. 25 minutter. Fuck, mand. Så lang tid tog jeg sgu ikke engang, det tog. Q-par 6. Q-par 6, hvad er det? Må se. Er det ikke fra vægten? Det er toppen af vægten. Det er sprang, mand.